altså en af Danmarks historiens mest omtalte drabssager, og fordi sagen efterforsker og specialister ved at grave i через 90 метров покиньте паром. Покинем паром. Через 80 метров покиньте паром. Через 70 метров покиньте паром. Через 60 метров покиньте паром. Хорошо. Через 50 метров покиньте паром. Og du har gravet lidt i det her med sådan uopklarede drabssager generelt. Hvad er chancen egentlig for, at en sag som f.eks. Emilie Meng bliver opklaret? Det kan vi slet ikke sige, for vi ved som sagt ikke, hvad politiet står med. Men den ekspert, jeg har talt med, som er Uwe Dahl og er tidligere drabschef i Københavns Politi, han fortæller, at det er altid rigtig vigtigt i sådan nogle her uopklarede sager.